MX2-klassens første heat faldt ud til den regerende Danmarksmester Niklas Bjerregaards fordel. Og med pointhøsten til den samlede stilling ser det nu svært ud for Jakob Kjær Nielsen, der fortsat indtager tredjepladsen. Mathias Jørgensen har stadig mulighed for at vippe Niklas Bjerregaard i tronen, men det kræver både en heatsejr og en dårlig slutplacering for Bjerregaard, hvis det skal lykkes efter sæsonens sidste heat i MX2-rækken. Faktisk var Niklas Bjerregaard, der nåede Michelin holeshotten, så var Mathias Jørgensen hurtigst ud af svingen, og han fik lov til at sætte tempoet i front på de første omgange. Jakob Kjær Nielsen kom med fra start denne gang, og skulle ikke bruge mere end en halv omgang på at overhale Thomas Rasten og sætte sig på tredjepladsen. Dermed var det ganske tidligt de tre titelkandidater i front, der fik lov til at kæmpe om sagerne. Mathias Jørgensen, Niklas Bjerregaard og Jakob Kjær Nielsen. Noget gik dog galt for Jakob Kjær Nielsen, så han måtte ned og vende. Her kommer han ud af svingen som femmer. Her fik han dog hurtigt hentet ind på nummer 974 amerikanske Christopher Thies, og så var jagten endnu en gang sat ind på Thomas Rasten og tredjepladsen. Den kamp vandt han også. I front kunne Niklas Bjerregaard i og for sig bare sidde på hjul og lade Mathias Jørgensen køre ham ind til mesterskabet. Men regerende mester ville absolut vise, at han er landets bedste motocrosskører i MX2-klassen. Han gik forbi og tog maksimum point for dagen på Nisringen. Og så giver vi en hånd til manden på tredjepladsen. Jakob Kjær Nielsen! Jakob, den her gang, der kommer du med dem. Du kommer hurtigt forbi Rasten og lægger dig. Så dummer du det. Hvad sker der? Jeg vælter bare. Jeg ved det sgu ikke. Jeg kommer ind, og så glider forhjul, eller så baghjulet. Jeg sgu ikke lige det. Lad jeg ikke mærke til, men så vælter jeg i hvert fald. Så måtte jeg bare hurtigt op. Det er en top 5 placering, som I gik lidt efter her til den her sæson. Nu ender du med at slutte på en samlet tredjeplads. Du kan da kun være tilfreds med den her sæson, Jakob, kan du ikke? Jo, helt sikkert. Altså, en tredjeplads, det er perfekt for mig. Mig og Jørgen, vi lavede en aftale om, at i år det var bare en top 5, men at det så bliver en top 3, det er jo helt kanon. Og hvad bliver det så næste år? Ja, det må vi så se, men der går vi i hvert fald efter guldet. Tak til Jakob Kjær Nielsen på en flot tredjeplads. Og vi bliver ved med at klappe. Her kommer manden på andenpladsen, Mathias Jørgensen! Mathias, der var noget crowd i det første swing heroppe, hva'? Det er egentlig Mathias, eller Niklas Bjerregaard, der bliver noteret for at tage holeshotten. Men du sniger dig indenom deroppe. Ja, jeg ved sgu ikke lige kigge sig et gearskift op ad starten og mister et par cykellængder. Får drejet super godt indenom, og ja, så lukker jeg bare op for svine. Og et eller andet sted, så kan man sige, at du havde sådan lidt et sabbatår-agtigt et eller andet sted sidste år. Nu kommer du tilbage for fuld skrald her i MX2. Hvad kan vi forvente dig til næste år? Ja, du har ret. Jeg har ikke kørt de sidste par år. Sidst jeg kørte den danske DM-serie, det var i 2012. Og inden jeg gik i gang med det her, der grinede folk lidt af mig og sagde, at du er godt klar over, at Niklas han kører stærkt. Så ja, jeg er klar over, at han kører stærkt. Men uden mig, så har vi sgu ikke fået nogen sjove battle. Og han er hurtigere end mig, det har han så bevist. Han vandt det danske mesterskab, og tillykke til ham. Og tillykke med sølvmedaljen. Giv ham en stor hånd, Mathias Jørgensen! Og så klapper vi af vores danske mester i MX2 24 MX DMA-serien, Niklas Bjerregaard! Hvordan lyder det, Niklas? Det er super fedt. Det var det, jeg kæmpede for hele sæsonen. Så har det bare været lidt en træls sæson med hensyn til uheld. Men alligevel, at jeg kan stå øverst på pallen til sidst, det er fedt. Hånd på hjertet. Du kommer herover til med den røde frontnummerplade. Hvad tanker har du gjort dig sådan hele ugen? Har du sovet rigtig godt hver nat, eller hvad?
Ej, jeg har set den video fra Hedeland, hvor jeg kommer op ned bagfra og kommer op som midter og vælter. Den har jeg nok set 5-6 gange i løbet af ugen. Det gør en lidt mere tændt til det her. Men også, når man ser, du kunne jo egentlig bare ligge og hygge dig lidt bag ved Mathias Jørgensen. Så kan han slæve dig stille og roligt frem til et DM. Det gør du ikke. Du går efter sejren. Ja, men altså, jeg ved, jeg har farten til det. Jeg kører nogle hurtige omgange lige for at komme forbi og få lavet et lille hul, og så finder jeg ligesom bare det tempo igen, så jeg kan se, at jeg holder den samme afstand. Så super fedt heat. Hvad delen skal der så ske til næste år? Vi kan høre, at Jakob Kjær han går efter guld, Mathias Jørgensen går efter guld. Det kan I ikke blive enige om. Vi får se til næste år. Men i hvert fald, 2016 giver ham en stor hånd. Niklas Bjerregaard vinder af MX2 24 MX DMA-serien. Tillykke med titelforsvaret til Niklas Bjerregaard, der altså ikke levnede noget til tilfældighederne med maksimum point på den sidste DM-afdeling. Og meget sigende for rækken fik Mathias Jørgensen 2 andenpladser og Jakob Kjær Nielsen 2 tredjepladser. I MX1-klassen havde Nikolaj Larsen allerede en hånd på titlen som Danmarksmester, men brødrene Kjær Olsen havde dog fortsat mulighed for at pille ved regnskabet forud for sæsonens sidste heat. Var det Stefan K. Olsen, der var hurtigst ude af startblokken og snuppede Michelin holeshotten. Men se så, hvad der sker for den samlede træer i toppen af billedet her. Han skrider om at se en stor del af feltet passere sig. Det betød, at Kim Sørensen fik lov at agere kanin i spidsen, men det tillod Thomas Kjær Olsen ham ikke gøre ret længe. Nikolaj Larsen fik ikke den bedste start, hvorfor han måtte arbejde sig op i de første omgange. Her glider han forbi og op på fjerdepladsen. Længere tilbage havde Stefan K. Olsen et stort arbejde foran sig. Han fik dog langsomt kæmpet sig op gennem feltet. Helt i front altså fortsat Thomas Kjær Olsen, der bare kunne øge forspringet. Mere spændende var kampen om anden tredjepladsen, hvor Nikolaj Larsen lige så roligt fik halet sig ind på den ellers velkørende Kim Sørensen. Stefan K. Olsen kom ellers stærkt igen og hentede både Tony Andersen og Rasmus Johansen. Men i forhold til at komme på podiet i sidste heat, var hans kørefejl simpelthen for stor. Lillebror Thomas Kjær Olsen kørte ind til anden heatsejr på dagen, men vigtigst af alt var selvfølgelig pointhøsten for Nikolaj Larsen, der endelig kunne kalde sig Danmarksmester i MX1-klassen 2016. Så skal vi give en hånd til manden på tredjepladsen. Kim Sørensen. Kim, hvad har oplevelsen været af det her andet heat? Var der så glat derude, det I lå og kørte rundt her? Ja, der var rigtig glat. Så jeg prøvede bare så vidt muligt på at passe på ikke at smide den, og så prøve at holde farten nogenlunde høj hele tiden, og så ikke skulle accelerere alt for meget, fordi der var godt nok glat. Men det er så også godt nok for dig egentlig at slutte af med en tredjeplads, kan man sige, i 24 MX DMA-serien i sæsonens sidste heat, ikke? Jo, helt sikkert. Jeg har haltet efter i år, og det er ligesom noget, jeg skal hjem og prøve at arbejde videre med, men jeg er rigtig glad for lige at slutte af med en podieplads. I hvert fald tillykke med det. Kim Sørensen på tredjepladsen i dagens andet heat i MX1-klassen her i Næstved og sæsonens sidste heat. Giv en stor hånd til vores danske mester i MX1-klassen 24 MX DMA-seriens vinder, Nikolaj Larsen! Vi snakker meget om banen, den var rigtig glad, fordi der var blevet vandet og så videre. Du ligger og kører rundt derude, du ved, du skal ikke smide den, så kan man miste et dansk mesterskab. Har du det i overvejelserne, når du ligger og kører rundt derude? Ja, det havde man helt sikkert, ikke? Og så jeg bummede igen starten, så var jeg et godt stykke nede. Jeg så Stefan smide den der allerede på første omgang, og så var jeg lidt mere stille og roligt. Jeg kunne tage det stille og køre op og komme forbi Kim, og jeg havde sgu ikke noget fra Thomas der. Jeg prøvede altså nogle omgange, men han trak bare mere og mere, men jeg fokuserede bare på at køre den her sikkert hjem, så det har været rigtig dejligt. Og hvordan føles det så endelig at blive dansk mester i MX1? Det var så uheldigt sidste år.
Jamen, det føles jo rigtig godt. Jeg synes, jeg har prøvet en del år, og jeg synes ikke lige, at jeg heller var min side. Men i år har bare gået rigtig, rigtig godt. Og det har været lidt omkring mig, der har hjulpet mig. Min Morten og MX Shop og Brita og PC Parts og min chef Christian og Emil, min storebror og min far og min mor og alle. Det har været ikke kun mig, der klarede det har været alle sammen, så det har været super, super fedt. Og Nikolaj Larsen, vores danske mester, giver ham en stor hånd. Og vores vinder giver vi det også en hånd. Thomas Kjær Olsen. Ligner jo en almindelig dag på kontoret, stiller roligt. En europamester, der kommer hjem, han skal vel også vinde. Ja, det sagde du også til mig sidste gang, så jeg blev nødt til at gøre det her igen i anden heat. Der var også nogen, der sagde, det svar, det kunne vi ikke bruge til noget. Selvfølgelig skal du da vinde, ikke? Jo, selvfølgelig skal det. Thomas, hvad er det, du skal til næste år? Hvad er planerne for dit vedkommende? Fordi man kan se her, at du er en ordentlig gut. Og siger vi MX2 stadigvæk næste år, eller hvad? Ja, selvom jeg står, så bruger jeg det som en fordel i stedet for en ulempe. Så det går rigtig godt på 2,5, og næste år der skal jeg så køre VM. Så det glæder mig helt vildt meget til, og det er gået godt i de 2 afdelinger, jeg har kørt i år. Så jeg glæder mig helt vildt meget til næste år. Og ja, det var fedt lige at komme hjem og køre den her weekend med godt vejr det hele den her gang. Men ellers så vil sige, at vi kommer ikke til at se dig ret meget i DMC'en til næste år. Nej, det kommer an på, hvordan DMU de har valgt at lægge afdelingerne. Men jeg håber, at jeg kan komme hjem og køre 1 eller 2, så jeg kan give dem lidt kamp igen. Det kunne være sjovt. I hvert fald tillykke med førstepladsen i dag. Thomas Kjær Olsen. Ja, og for god ordens skyld skal vi da også lige have dagens samlede resultater for MX1-klassens andet heat her på skærmen. Thomas Kjær Olsen totalt suveræn med maksimum point. Den nykronede danske mester Nikolaj Larsen lige efter og så fremdeles. Og sidst mange vi da også bare få hyldet de nye danske mestre. Fantastisk sæson 2016 i 24 MX. DMA-serien og i MX2-klassen. Og en flot bronzemedalje går til Jakob Kjær Nielsen. Og så klapper vi af en velfortjent sølvmedalje til Mathias Jørgensen. Og mine damer og herrer, dansk mester 2016 MX2 Niklas Bjerregaard, guldmedalje. Dansk mester Niklas Bjerregaard, sølv til Mathias Jørgensen og bronze til Jakob Kjær Nielsen. Og her kommer Asger ind med DIF-medaljerne. Altså bronze til Jakob Kjær Nielsen. Vi bliver ved med at klappe. Sølvmedalje til Mathias Jørgensen. Og guldmedalje til Niklas Bjerregaard. Og her er altså tavlen, der viser de samlede resultater fra alle 5 DM-afdelinger i dette års 24 MX DMA-serie i MX2-klassen. Niklas Bjerregaard cementerede sin førsteplads med 2 heatsejre på dagen, imens Mathias Gryning netop holdt sig inden for top 10, selvom han ikke deltog i de sidste 2 afdelinger. Og så skal vi over til MX1-klassen. Og kåring af Dansk Mesterskab 2016 i MX1. Startende med bronzemedaljen. Der går mine damer her til Kim Sørensen. En flot sølvmedalje går til Stefan Kjær Olsen. Mine damer og herrer, guldmedalje, dansk mester, 24 MX, DMA-serien i MX1-klassen, Nikolaj Larsen! Og mens de sidste 2 champagneflasker kommer ind, giver vi en stor hånd til dansk mester, Nikolaj Larsen, Stefan Kjær Olsen sølv, Kim Sørensen bronze. Det samlede resultat for MX1-klassen bevidner om en ganske overlegen førsteplads til Nikolaj Larsen, selvom Thomas Kjær Olsen nappede heatsejrene på nisseringen.
Sidste års mester Ricky Renner var kun en skygge af sig selv denne sæson, hvorfor Danmarks mesterskabet igen er på danske hænder. Sådan, en stor hånd, mine damer og herrer, Nikolaj Larsen, Danmarksmester. Stefan Kjær Olsen sølv og bronzemedalje til Kim Sørensen. De er altså lidt ældre, dem her, de drikker det selv, de skal ikke sprøjte med det. Skal vi ikke lige give dem en stor hånd, mens de kommer ned her?